at vi tog herud, det var, at vi faktisk kunne få skuldrene lidt ned og have nogle gode timer sammen som kollegaer. Dagen er forløbet godt. Altså, vi er ankommet og blevet modtaget. Det har været velorganiseret. Vi blev præsenteret for vores kontaktperson og værtinde, som følger os hele dagen. Og det gør, at vi føler os faktisk i trygge rammer. Vi kom her over middag og fik vores værelse, og folk har ligesom indlogeret sig. Og så har vi tøffet lidt rundt og slappet af. Og så har vi haft de her aktiviteter. Ja, årsagen til, at vi valgte Sønderup Gård, det var stemningen og det, at det var altså rart og uformelt, plus at der var nogle aktiviteter tilknyttet, og så også, at der var en fornuftig forhold mellem kvalitet og pris. Det, jeg synes, der er fedt ved Sønderup Gård, det er, at det er de her landlige omgivelser, man kommer væk fra hverdagen. Det er ikke så fint og fornemt, men det er noget, hvor alle kan være med, og det giver en god afslappet stemning. Jeg er helt sikker på, at vi kommer tilbage til stedet her. Der er faciliteter til at holde møder og andre events, både for os selv, men rent set også med kunder. Når vi kommer på arbejde i næste uge, så har vi jo en rar oplevelse med os. Vi har ikke haft det faglige på programmet. Det kunne vi sådan set godt have haft. Men formålet med den her event, det har rent set bare været at være sammen og hygge os som kollegaer.